Jeg har virkelig været derude, hvor jeg har været karikaturen på en kunstner. Næsten sidder og varmer mig med et stearinlys, men ikke helt, dog, men så er der en dag, en af mine kunstnervenner siger til mig, Jens Ulrik, hvorfor tager du ikke din gamle cykel og kører rundt til slagtermestrene i Odense og spørger, om du ikke kan lave en byttehandel. Kunst for mad. Og så var der en morgen, og jeg tænkte, okay, nu gør jeg det. Og jeg kommer ind til slagtermesteren. Inde bagved, han står og skærer kød ud, og jeg hælder min salgstal af mig, der ikke er fattig kunstner og boet mange år i udlandet, og vi ikke kan bytte kunst for mad, og hvad siger han? Nej, det kan vi ikke der. Så først på eftermiddagen, så lige pludselig, så ringer det på ude på min dør. Og hvem står uden for min dør? Det er slagtermesteren. Med en plastikkasse, fyldt med kød og pålæg, og jeg ved ikke hvad. Og hvor er køkkenet? Siger, jamen, det der, ikke? Og han maser sig forbi og ind på køkkenbordet og stiller det. Hvad er det, du laver? Jamen, det står her, ikke? Og så var han hen og bladede i det og sagde, hvis jeg nu tager de 2 billeder, er det så okay? Ja, sagde jeg. Det er meget okay. Ja, og så op på din cykel. Og så kører du over i Kvickly. Der var Kvickly stadigvæk i Rosengårdscenter. Og så går du ind og fylder du en vogn med det, du har brug for, og får fat i bestyreren, og siger, at du er den fattige kunstner, som slagtermesteren har talt om. Ja, og så kørte bestyreren varerne hjem for mig der, og så fik han et par billeder også. Og sådan har jeg levede jeg i rigtig mange år. Her, hvor jeg bor i dag, det er slagtermesterens. Han har lavet det til mig, fuldstændigt, som jeg gerne ville have det. Men jeg kom i paradis. Det kan ikke være bedre. Jeg har en mæcen, og det er jeg rigtig lykkelig for. De nyeste billeder, jeg maler i forbindelse med de historier, jeg gerne vil fortælle, prøver jeg på at begrænse. Jeg prøver på at begrænse dem både farvemæssigt og indholdsmæssigt. Sådan det næsten bliver minimalistisk. Det er nemt nok at fylde en masse farve på en flade der. Men så virker det som en dekoration. Og jeg vil gerne have, at mine billeder ikke er dekorationer. Jeg vil gerne have, at mine billeder de virker sådan hos de mennesker, som har dem der, at det er en konstant udfordring for dem. Ikke noget, der er ligegyldigt, der hænger på væggen. En af tingene, hvor jeg virkelig gør det meget minimalistisk, det er nogle af de billeder, jeg er mest kendt for. Det er mine såkaldte snormænd. Men on wire. Hvor jeg har menneskene hængende på en snor, for at vise, at vi har ikke noget med hinanden at gøre. Og jeg lægger gerne en horisont ind, hvor jeg måske også placerer nogle mennesker, som betragter de her mennesker, der hænger deroppe på snoren, som er alt for travlt optaget af deres, jeg vil ikke engang kalde det tilværelse, men af deres ageren i verden, i stedet for at få sig et liv, hvor livet det udspiller sig nede i horisonten. Og det er nok den mest forenklede, men det er de mest farverige billeder, at jeg beskæftiger mig med. Og der er det sådan set figurerne, der spiller, der er hovedrollen. Og ikke den konfrontation, jeg egentlig tilstræber med mine større og alvorligere værker. De billeder, jeg maler, de historier, jeg fortæller i mine billeder, dem sælger jeg hovedsageligt på Laurits. Og det er hovedsageligt mine snormænd, at jeg sælger der. De har opnået en vis popularitet. Laurits.com har taget imod mig og sagt, fint, vi kan sælge det, du laver. Og derfor sælger jeg på Laurits.